Welcome to Global Units Copenhagen session number 8. We are now about to be ready for this session, and we have 3 new people on stage, and one that we had in our first set as well. And I will just introduce you to our players. We have Simon Brink is playing the guitar, and we have Ole Mathisen on piano again, and we have Nikolaj de Fine Licht on recorders from the Middle Age, was it so? Almost. And we have Kenneth Krabat on voice sitting in front. Henviser mig heroinde. Han har stået ved vinduet i dag og kigget ud. Duggen fra hans øjne løber ned ad hovedet. Det er sent. Det er sent i livet. Forvent ingenting. Forvent ingenting. Alt kommer til den, som venter. Forvent ingenting. Forvent ingenting. Du er den, jeg har ventet på.
dunker i brystet. Hænderne trænger sådan til at rive gardinet fra. En gang kom der et brev med et frimærke fra Sydamerika. Postbudet havde afleveret det forkert. Men han åbnede det alligevel. Inde i brevet lå 3 frø. Aflange, mørke som kaffe og ristet. Måske var det bare en af de dage. Men han proppede et af frøene i munden og knaste. Så den eneste dag nogensinde i hans liv, hvor han ikke behøvede sit hus. Et hus voksede frem inde i ham, og han kunne løfte op i det og gå med sit hus. Han mødte ikke nogen, mens han gik. Ingen spurgte ham, hvor han var på vej hen. Og da han satte huset ned igen, stod det nøjagtigt samme sted, som han altid havde boet. Det var de samme vægge, det samme gulvtæppe, samme køkkenvask, den samme seng, den samme lugt, og det samme gardin foran vinduet. De 2 andre frø plantede han. Men lige meget hvor meget han passede dem, plejede dem og gav dem af sin kærlighed, kom der ingenting op af jorden, han havde plantet frøene i. Der kom intet, der kom ingen huse, han kunne tage på og vandre med. Ingen steder, han kunne tage på og gå et andet sted hen og være sig selv. Intet, han kunne bruge til at drømme, til at være, til at gøre noget som helst andet end det, som han altid havde været.
Fortælleemner kan man altid vælge. Kærlighed, vejret, cykelture, omfavnelser, knus, karakterer i skolen, nye sko, nye sko, nye sko, nye sko. Det er sjovt, at der bliver snakket så meget om kærlighed. Der bliver snakket meget om kærlighed. Kærlighed forekommer at være en af de vigtigste ting at tale om. Det er som om, der er noget ved kærlighed, som er interessant. Det er som om kærlighed vil et eller andet selv. Det trænger sig på og maser sig ind. Det forsøger at sige noget, som om det var en person, kærlighed. Kærlighed er ikke en person. Kærlighed er et ord. Kærlighed er ikke en tilstand. Kærlighed er et ord. Der bliver talt om kærlighed hele tiden. Kærlighed forsøger at snakke selv, men kærlighed kan ikke tale. Kærlighed er et ord. Kærlighed er et ord. Kærlighed kan ikke tale. Kærlighed kan ikke sige noget. Der bliver talt meget om kærlighed. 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 Så har talt om kærlighed rigtig længe. Og man er blevet træt af at høre om kærlighedens fortrædeligheder og kærlighedens trængsler og kærlighedens lidelser, kærlighedens besvær, kærlighedens belønninger, kærlighedens storhed, kærlighedens smålighed, kærlighedens vilden og kærlighedens kunden og kærlighedens længsel og kærlighedens tålighed og kærlighedens belønning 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 kærlighedens belønning og kærlighedens kan man sætte sig ned og nyde og være i selskab og være i selskab og være i selskab med sig selv. skulle ikke tro det.
Det her er faktisk lyden af glæde. Det er lyden af at komme hjem. Det er lyden af at gå hjemmefra. Det er lyden af at købe en lille hund. Det er lyden af at gå i skole. At gå i skole. At gå hjemmefra og gå i skole. Det er lyden af at møde en venlig mand på vejen. Det er lyden af at bo i København. Det er lyden af sommerdage og is og venlighed og glæde. Sådan lyder glæde. Sådan lyder glæde. Glæde lyder sådan her. Sådan lyder glæde. Glæde lyder sådan her. Sådan lyder glæde. Glæde lyder sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her lyder glæde. Se hvordan vi kommer hjem. Vi går hjem. Vi kommer hjem. Vi går hjem. Og vi kommer hjem. Vi kommer hjem. Vi kommer hjem. Vi kommer hjem. Var det 25 minutter?